Hej, velkommen til min kanal. Jeg vil lige hurtigt sige, at det her det er min første danske video med det jeg går og laver, og det jeg synes det er en stor del af min hverdag og min fritid. Jeg er begyndt at cykle rigtig meget, og jeg synes det er dels for at få noget god motion selvfølgelig, og det er dels for at få noget sammen med min familie. Jeg har 2 piger, som cykler meget, eller de har startet med at cykle, og jeg synes det er mega fedt, at de gør sådan noget. Og indtil videre så har der været en landevej, men vi har også prøvet en del mountainbike, gammel BMX-kører og mountainbike-kører førhen, rigtig meget endda. Så jeg står faktisk lige og kigger på en Specialized, jeg har lige prøvet det i går faktisk. Min første ordentlige tur på en fully suspension camper fra Specialized, som jeg vil lige dele lidt mere. Jeg synes det er en fed cykel, jeg synes det er en god ting, så det er derfor jeg gerne lige laver den lille video her, for jeg synes folk de skal vide hvad den egentlig kan og gør. Den er super svedig, og det virker bare. Jeg synes det er fedt. Men velkommen til, og så vil jeg lige gøre jer igennem det hele nu her. Så enjoy! Som I kan se her, der er der jo en ufattelig fed måde at bygge sin cykel op på. Jeg synes det virker stabilt det hele. Altså det er sådan helt exceptionelt fedt. Og så er det jo selvfølgelig det her med de dæmper der. En full suspension. Det er noget jeg ikke rigtig har sat mig ind i før først nu her. Hvor jeg prøver på at køre med det her, fordi førhen det var det jo hardtail som det hedder. Og det virker jo super godt. Men der er så nogen der begynder at køre det her rigtig meget. Det har de selvfølgelig gjort nogle år efter det kom frem. Men det er jo lidt hvad folk det synes og mener hvad er bedst for dem. Nu står jeg selvfølgelig her i min stue. Det kunne egentlig være fedt at komme ud og køre, men den skal tilbage til butikken i dag. Så jeg vil bare lige filme lidt til jer, og så se. Nu se her. Det er simpelthen, jeg er helt målløs over, hvor fedt det er bygget sammen det her. Altså driveline i den. Jeg siger dig, du kan ikke køre ret stærkt, men jeg lover dig for, når du kommer ud i skoven, det her arbejder bare, den bare fremad. Og de der hjul der, nu kan jeg ikke lige huske størrelsen på tænderne, men det er jo helt vanvittigt. Og det fede er også en drop post. Når du er ude i skoven, så kører det jo selvfølgelig som alle andre gør. Så ser der en her. Den trykker du på, mens du sidder på den. Så rykker sædet ned. Det er fedt. Og så ryger den bare ned. Helt herned til den der minimale settings du har på den der, når du sidder og kører. Det så er sjovt ved det, at når du skal ud på landevejen og køre hjem igen, eller et eller andet, så rykker du bare i den der forskifter der. Så ryger den bare opad igen. Det kan jeg fandme godt lide. Det synes jeg det er cool. Og en RockShox stemper på. Det ved vi alle sammen, det duer. Nogle lige til Fox, nogle lige til RockShox. Jeg synes det her det er lærer. Og prøv lige at se stillet. Prøv lige at se det her. Prøv lige at se en gang. Er det ikke fedt bygget op? Det er simpelthen mega lækkert. Kvalitet. Ja, det koster lidt. Hvad er lige om? Hej. Det koster lidt, og jeg synes, vi starter på omkring 20, tror jeg. Jeg har fundet nogen på nettet til 20.995. Men det der er i det på nettet, så hjælper de der ikke med at sætte sadel og alt muligt op. Jeg har været så heldig at være inde i Rolsted Cykler i Viborg, og så få lov til at låne den der for en enkelt dag. Nu handler jeg da også meget og sådan ting, men stadigvæk, at de bare lige tager en cykel og så siger, jamen ved du hvad, hvis du skal prøve en fully, så får du lov til det.
Jeg ved ikke om alle sammen får lov til det, men altså det er en lånecykel eller en udlejningscykel, de har. Som jeg så har været så pisseheldig at få lov til at prøve. Og det har været en oplevelse for mig. Jeg er helt blæst. Helt blæst over det her. Så nu skal jeg aflevere den tilbage, og så tænkte jeg på at Mibel med ind og sige hej til drengene i Rolsted. Det kunne være mega hyggeligt. Så lad os tage afsted. Vi ses! Så er jeg kommet til Viborg, sidder jeg i bilen. Jeg vil faktisk lige fortælle jer, at parkeringsmulighederne i Viborg generelt er ikke ret fede. Der er noget, der hedder Sankt Mogensgade. Hvis man kører op ad den, så er der en parkeringsplads, der er faktisk rimelig stor, tæt på Rolsted. Der plejer jeg at holde. Men der er selvfølgelig andre pladser også, og man kan jo gå ned et eller andet sted hen og parkere. Og så gå op igennem byen og se, hvor hyggelig Viborg er. Jeg synes, det er en lækker by. Det er en god by. Ja. Nu vil jeg rulle ned til dem, og så kan vi begynde at sige hej til dem. Det bliver hyggeligt. Når man alligevel er i Viborg uden for Rolsted, heroppe i det lækre kvarter, så synes jeg faktisk, man kan til at tjekke Domkirken ud. Jeg står på Reberbanen og filmer i dag og laver lidt. Vi ser Rolsted i baggrunden. Sådan ser det ud. Så kom ind og tjek det ud, hvis du mangler en cykel, eller har brug for super service, eller et eller andet. Tjek det ud. Jeg siger dig, man, de kan det der. Det duer. Det er fuld knald på butikken. Sidder og arbejder. Står og arbejder. Kloge mennesker. Den kan jeg godt lide. Hej. Det er ikke et stort sted det her, men de har know-how og how to do it. Det er ganske nemt. Man kommer bare ind, så spørger man dem, man spørger, så får man svar. Hvad er det samme? Kan det ikke svare på dem, så finder de noget, jeg kan. I kan se her, de har alle typer cykler. Det er super, super lækkert. Og nu kommer vi snart over den afdeling, jeg kan blive være i. Det er mekka, det her. Super, super fedt. Jeg kan lige dreje jer rundt her. Hvis man ikke kan høre englene synge nu, så vil jeg ikke, at jeg gerne vil på. Fordi det her, det er super fedt. Se her. Det er et ur. Fedt. Og de har, de har alle typer cykler. Og det er simpelthen overalt. Mega fede modeller. Mega fede. Det er noget, det duer. Nu har vi støvsugermesteren. Yeah! Desværre står der ikke Specialized på den. Ikke nu. Ikke nu, men det kan der komme. Det kan der komme. Ja. Det var faktisk en god idé. Vi skal have stikker-tunet vores støvsuger. Det var da et godt projekt. Alle ved, at støvsuger de virker bedre, når der er klistermærker på dem. Ja, det er rigtigt. Det var man kommet rigtigt. Det gælder med alt virker bedre. Nu bliver det spændende. Nu bliver det spændende.
lidt ur. Hej. Han kan ikke bare kun støvsuge, han kan også lave cykler, ham der. Det er fandme begrænset. Jeg så sådan en rigtig god meme på nettet her den anden dag. Med en, der så havde... Så stod der, når jeg skruede mine egne cykler. Og så var der et billede af Ralph fra Simpsons, hvor han sidder sådan her. Og så stod der, I glued my head to my shoulder. Jeg taggede også de andre og sagde, det er fandme mig, når jeg skruede cykler. Så er det så godt, at den kun skal ud og købe den her, ikke? Ja, det er stabilt. Jeg tjekker den lige igennem. Tak. Det der know-how, jeg ser lige før. Ja. Jeg kan støvsuge, så kan jeg. Ja. Det er du ret god til. Nu, ja, jeg er helt... I skal altså lige se noget her. Bjarne kommer lige hen med en gammel cykel og siger, at vi kan lave alt. Hvor jeg kigger og tænkte, men hvis I lige følger med her, så skal Bjarne lige fortælle lidt om den. En gammel klassisk damecykel. Den er fra 40'erne, sådan en cykel her. Og den har selvfølgelig noget naturlig patina rundt omkring på cyklen, men den er velfungerende. Pedalerne var faldet fra hinanden, så vi er nødt til at sætte nogle nye pedaler på. Men cyklen kører fint stadigvæk. Vi laver bare alt.